Vrider du skrå igennem og skifter volden. Så korter du tøjlerne en lille smule. Og så lægger du ham ind på en cirkel, volde op i den anden ende. Og når du kommer derop og kommer ind på en cirkelvold, så springer vi ham an i galop. Kort tøjlerne en lille smule, tid tilbage og kigger op. Og så springer du ham an i galop. Han skal lige lidt bedre fremad fra. Ja, og så kommer galop. Right. Hænderne op foran tøjlen lidt. Så lægger du ham en lille smule til bidet. Husk at lægge benene ind og til ja, rigtigt. Og igen. Og slipper. Og igen. Og slipper. Rigtigt. Ja, rigtigt. Husk at slippe igen. Ja, igen. Og slipper. Og igen. Godt. Kom. Ja, rigtigt. Så slipper du tøjlerne lidt og laver et lille stop. Godt. Nemlig. Rosa, det var rigtig fint. Så der satte du dig meget bedre ned på ham. Så stopper han, ikke? Skal jeg lade ham snitte lidt? Det er fint. Prøver du at stoppe og bakke uden at tage i tøjlen. Og bakke. Ja. Tag lidt i tøjlen. Sådan. Godt. Og skridt frem. Og lige drej ham lidt af vægen. Så prøver du at stille ham ind på midten herinde, og så laver du ligesom en drejning. Husk benene af, og så drejer du ligesom et lille spænd. Du drejer nu, tager begge ben lidt ud, tøjlen på halsen og beder ham spænde lidt stille. Bak den højre. Og stopper. Godt. Kom lige støtte den anden vej. Begge ben af. Begge ben af. Tak, ja.